Nå, Victor, det bliver lidt en øretæve af Tjørings andet hold i dag mod vores fjerde hold i C4. Det skal jeg selvfølgelig lige med, ikke også? Jo. Hvad er det alligevel, I lykkes med? Jamen altså, vi får sat to mål ind, og det er vi egentlig meget tilfredse med. Det er nogle gode mål. Søby med den ene, og Ume med den anden. Det er nogle gode mål. Men ellers så sker der ikke så meget på vores hold. Du siger selv til mig lidt inden, at det er noget med konditionen, at det er i hvert fald en stor del af det. Det kan godt være, at Tjørring også er gode, men konditionen, det er helt skidt. Ja, man kan godt mærke, der er sidst i kampen, at vi ikke havde, hvad der skulle til, simpelthen. Hvad så fremadrettet nu? Kommer vi fremad til at vinde i år her i C4? Ja, det regner vi stærkt med. Vi skal lige finde hinanden på holdet. Der har været lidt udskiftninger, lidt problemer med nogle trænere, vi lige skal have ind over og sådan noget. Jeg føler, vi har fået nogle gode mennesker ligesom til at tage rollerne, være tovholder, men jeg tror nok, det skal gå fremadrettet. Uanset hvad, så bliver humøret højt på C4 i år. Det gør det. Stærkt. Skål.